Jeg tror ikke, jeg behøver at introducere ham nærmere, for her kommer han, Lars Hjortøj, min damer og herrer! Det er skide godt, at I er kommet alle sammen. Det er dejligt, jeg er her. Jeg hedder, som sagt, Lars. Og jeg kan allerede starte med at fortælle jer, at jeg oprindeligt er fra Jylland. Det vil nogle af jer kunne høre, måske. Jeg er født i en lille by lidt uden for Aarhus, og da jeg var 3 år gammel, der flyttede mine forældre til Aalborg. Men det lykkedes mig at opspore dem. Jeg fortæller, jeg arbejder til daglig i Danmarks Radio. Jeg arbejder i underholdningsafdelingen. Det er et kanon fedt sted. Jeg arbejder ude, jeg sidder ude i TV-byen. Jeg elsker det. Jeg synes simpelthen, det er så sjovt. Det eneste, der irriterer mig, det er, at Gorm også arbejder der. I kender godt Gorm fra fjernsynet. Pisse irriterende, mand. Han har kontor lige inde ved siden af mig. Nå, men det er rigtigt. Han pisser mig virkelig af, fordi hver gang jeg møder Gorm sådan ude på gangen eller nede i kantinen eller sådan noget, så minder han mig simpelthen om mit eget sexliv. Det er rigtigt, mand. Det er også noget, hvornår var det nu, det var. Altså, hvad er det? Det er simpelthen... Jeg glæder mig vildt meget til at komme, blandt andet for at optræde. Men også bare... Jeg har det vildt godt med at slippe ud af huset derhjemme i øjeblikket. Bare komme væk, simpelthen. Fordi det kan jeg godt fortælle jer. Jeg er på forældreorlov i øjeblikket. Jeg er med på sådan en ordning, hvor man kun skal besøge sin far og mor én gang om året. Så det er kanon fedt. Sidst jeg var hjemme og besøgte mine forældre, det var faktisk helt tilbage i påsken. Der var jeg hjemme og besøgte dem. Og jeg må lige sige, påsken synes jeg jo i og for sig er en dejlig højtid. Det er jo sådan en højtid, hvor vi kristne danskere jo brygger en ekstra stærk øl for at fejre, at Jesus er død, ikke? Skål, mand! Der var fandme en kammerat, mand! Skål! Jeg ved ikke, nu det er ikke sådan, at jeg er specielt sådan bibelkyndig eller religiøs eller sådan noget, men... I må lige rette mig, hvis jeg tager fejl. Det er noget med, at er det ikke noget med, at Jesus han døde langfredag og genopstod 3 dage senere, er det ikke rigtigt? Nogenlunde sådan forløb min påske i år. Hold kæft, jeg gik ned, mand. Sindssygt, jeg var færdig fredag. Jeg forstår ikke det der med påsken, fordi jeg synes, i det hele taget, det bærer præg af, at vi danskere ved ikke, hvordan vi skal fejre det her. Vi ved ikke, hvordan vi skal forholde os til, at Jesus lod sig korsfeste for vores skyld. Fordi jeg synes, hele det der påske, det bærer præg af, at alle forslag fuldstændig ukritisk er blevet godtaget, simpelthen. Jeg tror, det hænger sammen helt tilbage fra gammel tid, da Jesus hang på korset, simpelthen. Omgivet af sine disciple, han har sagt, hvad så, drenge? Hvordan har I tænkt at fejre det her? Og så er de stået idioter. Ved jeg ikke, vi går male på et hårdkogt æg, eller sådan noget. Min mor, hun kan simpelthen irritere mig grænseløst. Pisse irriterende er hun. Kan I huske det, I var små? Og så man for eksempel spiste soft ice, eller sådan noget. Det smurte man jo fandme ind i hele ansigtet, ikke? Men det kunne ens mor, der lige klare at vaske af med spyt. Jeg siger, stop nu, mor for helvede. Jeg er 29, stop så det der, ikke? Altså, simpelthen så irriterende. Jeg tror også, det generelt, sådan er det i hvert fald med min mor. De er enormt praktiske mennesker, er det ikke rigtigt? Det er møder, de kan sådan ordne alt og lige fikse noget og stille noget andet. Og sådan meget praktisk anlagte. For et par år siden, til min mors fødselsdag, der får jeg hende sådan et stramtsiddende sæt latextøj. Vildt sexet. Min mor, hun kan også godt lide dem. Det er jo ikke, fordi det var sexet. Det er mere, fordi det er enormt nemt lige at tørre af med en fugtig klud. Altså, det er lidt nemmere. For mig er det lidt nemmere at give min far gaver. Det eneste, man skal tage hensyn til, det er, at min far er fuldstændig pilskaldet. Og det er selvfølgelig ærgerligt. Og sådan, jeg synes omvendt, at der har en vis underholdningsværdi. Altså, til jul sidste år forærede jeg min far sådan en højhalset blå rullekravsvætter. Hvilket fik min skaldede far til lige en roll-on deodorant fuldstændig. Sid stille, far. Det er mere eller mindre min familie. Jeg har faktisk også min mormor og morfar. Er gudskelov stadig blandt os. Forhåbentlig. de er sindssygt gamle begge to.
hold kæft, hvor er de gamle mine bedsteforældre. Det er helt ekstremt. Altså især min morfar er sindssygt gammel, altså. Jeg tror, han gik en klasse over gravballemanden eller sådan noget. Han er helt ekstremt gammel. Min morfar har været gift med min mormor siden 1936, ikke? Og det ved jeg også, dem er, der sådan kender de her gamle ægtepar. I ved også godt, at så er manden i parforhold, han er sgu fuldstændig opgivet at sige noget, ikke? Gider ikke mere, altså. Nej, det er slet ikke mig mere. Min mormor, hun kører hele tiden. Konstant kværnende og pisse nysgerrig er hun, altså. Hun troede, en parabolantenne var i stand til at opfange skænderier fra andre familier på vejen, ikke? Sådan. Hun kører hele tiden. Morfar, han får aldrig noget indført. Han er simpelthen, han nåede dertil nu, hvor han bruger ikke ord længere. Han bruger lyde nu. Jeg kommer og siger, morfar, hvordan fanden går det med dig? Jeg spørger morfar, har du været i haven i dag, eller noget? Han kan en lille variation. Det er, når vi sådan får frokost, sild og snaps og sådan noget, så er han helt op at køre. Det er hans ordforråd. Jeg vil lige fortælle jer, han har sgu ikke haft det nemt, min morfar. Han har som sagt været gift med min mormor i over 60 år, og min mormor er altså noget specielt dame. Hun tilhører gruppen af de her ældre damer. Det kan sgu godt være, I har set dem i bussen eller på gaden eller sådan noget. Kender I de her gamle damer med blåt hår og ingen øjenbryn? Jamen, hvis man ikke lige er i familie med dem, kunne man tro, at de er sgu nok fra en anden planet, dem derovre, ikke? Hvad fanden er det, ældre damer har kørende blåt hår og ingen øjenbryn? Og de besluttede, nej, vi skal ikke højenbryne her. Nej, nej, det er slet ikke os. Nej. Problemet for min mormor, det er, når hun er inviteret i byen eller skal til et eller andet, så er hun nødt til at tegne øjenbryn på med en lille blyant. Men det er så mange år siden, hun sidst haft øjenbryn. Hun kan ikke huske, hvor de sad. Så de har det med at komme herop og sidde, ikke? Så da hun går rundt med det der konstant overraskede udtryk i ansigtet hele aftenen. Jeg må sige det værste, for jeg vil så være i parforhold i hvert fald i min alder og sådan noget, så bliver der ligesom stillet forventninger, ikke? Det er sådan noget, vores venner er ved at blive gift og familie og sådan noget, og hver gang vi har været til et bryllup, sådan noget, så kan det ikke være så længe med jer, hva'? Altså for eksempel min storebror, han er lige blevet gift, og til hans bryllup, der var jeg forlovet. Det vil sige, at jeg står inde i kirken, helt op foran og venter på, at det hele skal til at gå i gang ved siden af min storebror. Det afholder ikke mine gamle tanter fra at komme hæsblæsende op ad midtergulvet hen til mig. Jeg står og hiver mig i ærmet helt vildt. Nå, Lars. Så bliver det nok din tur næste gang, hva', Lars? Så bliver det nok din tur næste gang, hva', Lars? Så bliver det nok din tur næste gang, hva', Lars? Pisse irriterende at høre på, mand. Behøver jeg fortælle jer, at jeg som regel får hævn, når der er begravelse i familien? Jeg vil også sige, at det var en stor fornøjelse at optræde for jer alle sammen i aften. Tusind tak skal I have.